Nogle har nok undret sig over, hvorfor der ligger et vikingeskib på havnen i Struer. Her i indslaget vil vi kort fortælle lidt om skibets historie. Vikingeskibet Emme Aros blev bygget af spejderne i Aarhus tilbage i 60'erne. Emme er en kopi af et handelsskib fra omkring 1100-tallet. Spejderne fik det døbt i mjød på havnen i Aarhus, og her var skibet en central aktivitet, blandt andet ved vikingemarkederne på Moesgård. Men til sidst kneb det med penge og mandskab, og skibet blev solgt til Struer Museum for en krone i 2003. I en periode var det udlånt til vikingerhavnen i Borg, men Emme Aros, nu Emme Struer, gik stille og roligt til og henligger i dag på havnen i Struer. Skibets fremtid er uvist. Nu. Så nu skal jeg snart hjem og lægge på sofaen og vente på telefonen. Skal vi en mand mere ned? Ja, det skal monteres. Det kan jeg sige. Det ser godt ud, det der. Der kom lige fem mennesker her, men jeg så lige de vente. Ja, det er med kæder på dernede. Skulle vi have det enkelt eller dobbelt? Det her er bare enkelt. Det er det, jeg synes, det skulle være enkelt. Ja. Det er altså kæden er altså to. Ja. Jeg synes også, det skulle være dobbelt. Det er også sammen med andre. Så bliver det så. Thank you.
var i hvert fald et dag. Nej, jeg var gang halv seks. Du kan nå det endnu. Så nu er det. Der er til vores far, det er over ved det.